Dine forældre er kommet. Har du pakket nu? Næsten. Du tager bare den tid, du skal bruge. Så må du passe lidt bedre på dig selv. Jeg vil nødt se dig her igen. Så hvor mange piller skal hun tage om dagen? Hvad sker der, hvis hun tager for mange? Altså, Jeg har givet Daphne et overblik over hendes dosis, hvor hun kan følge med i sit skema. Jeg har 3 piller om dagen. okay. Og følger sådan rimelig stramt med morgen, middag og aften og følger måltiden. Ja. Og ja, altså generelt når vi har patienter som Daphne, så vurderer vi, at hun er 22 år gammel, hun er en voksen kvinde, og de kan typisk styre det her selv. Hvad nu, hvis hun ikke kan? Hvad gør vi så? Og det er også derfor, jeg vil meget gerne give jer en overblik, så I også kan følge med i hele forløbet her. Og hvis I kan være med til at få bygget sådan en god rutine op med Daphne til at starte med, så egentlig bare tage det helt normalt. Okay. Tænker jeg. Det er godt. Så siger jeg tak for det. Tak for nu. Tak for nu. Tak. Vi ses. Daphne, pas på dig selv, ikke? Hej. Jeg går lige ned og finder bilen. Ja, det er fint. Daphne, er du klar, skat? Så går vi. Kom. Jeg tror, vi skal prøve at se, om vi ikke kan låne nogle bøger om det her. Måske kan vi prøve at snakke med ham låne dem. Måske har han nogle bøger, han kan anbefale, vi kan læse om. Så vi kan vide noget mere om det her. Så kan vi prøve at snakke med ham. Kom nu, Daphne. Kom.
starten. Altså, er det nu en god idé? Ja, hvorfor ikke det? Jamen, hvad nu, hvis du bliver dårlig? Så kan du ikke komme hjem, eller der sker et eller andet. Mor, så ringer jeg bare. Okay, ses. Slip. Slip. Var den før? Jeg har fundet ud af, at man kan komme i sådan noget familieterapi. Så kan vi lære nogle andre at kende, og så kan vi sidde og snakke om, hvordan det går, og hvad det er, der sker, og alle de der ting, vi oplever. Er det ikke en god idé? Hvad synes du? Det ved jeg ikke. Jo. Jeg synes, vi skal prøve. Jo. Hvad skal du? Jeg skal bare lige ud på gaden. Lad nu være med at gøre noget dumt, ikke? Lad nu være med at sige noget om det der, du ved godt. Hvad laver du? Hvem er du? Undskyld, jeg er en lille smule forvirret i dag. Det er okay. Jeg kender godt følelsen. Jeg hedder Daphne. Hvem er du? Jeg hedder Christoffer. Undskyld, jeg er ikke så god til at tale med mennesker. Det er okay. Jeg har skizofreni. Vil du måske med og stå på rulleskrætter? Ja. Fedt. Så hvis du er skizofren, er du så 2 personer? Eller hvordan? Nej, det er ikke alle, der har det sådan. Undskyld, jeg
taler, før jeg tænker. Det er okay. Kom nu, Daphne. Spis noget. Jeg er midt. Ej, du kan godt. Prøv at tage en bid til. Sådan. Dygtig pige. Jeg tror, vi skal prøve sådan noget familieterapi, som de tilbyder på hospitalet, efter man har været indlagt. Det er altså rigtig godt. Ja, måske, men Jamen, det gør vi. Du er måske med til sådan en housewarmingsfest, jeg er blevet inviteret til. Det ved jeg ikke, hvor mange kommer der. Jeg tror ikke, der kommer så mange. Okay. Ja. Ej, hej Daphne, skatter! Ja, det er godt at se dig. Kom med indenfor. Ej, søde. Hvem er din ven, du har med i dag? Ej, hvor cute. Hvor er toilettet henne? Det er bare dernede, og så til højre. Og det er min ven. Nej, han har psykiske problemer. Sweetie, hvordan går det sådan for real? jeg har det okay. Var det ikke virkelig crazy på alle de der psykiatriske afdelinger? Hvor lang tid var du egentlig indlagt? Det var ikke så lang tid, tror jeg. Ej, skru lige lidt højere op på musikken. Jeg ved, hvor vi kan tage. Hvor har du været? Jeg
har været op hele natten. Jeg har været så bekymret for dig. Jeg har slet ikke sovet. Du har ikke fået din medicin. Hvad vil du gøre med det? Mor, nu er det altså mig, der er syg, og ikke dig. Altså, hvad Bland dig udenom. Bare giv mig de piller, så jeg kan styre det selv. Du kan jo tydeligvis ikke styre det selv. Mor. Daphne, hvad laver du med din nye ven der? Vi tager i Tivoli og står på rulleskøjter og går ud i byen og fester også lidt. Ej, du må altså ikke drikke øl. Vel? Mor, det kan jeg godt Det styre. må man ikke, når man tager de piller, du tager. Det kan jeg sagtens styre selv. Du kan ikke bare rende rundt og lave alt muligt. Du bliver nødt til at slappe lidt af. Mor, det ved du ingenting om. Hold din kæft. Hvad sker der? Skal vi ikke i biografen? Nej, ikke nu. Daphne! Yeah,